Jeg hedder Anemone. Jeg er uddannet socialpædagog og har arbejdet som pædagog i 10 år. Og de sidste 2 år har jeg arbejdet som vikar. Jeg synes, Psykiatri Plus er en spændende virksomhed at være vikar i, fordi de, som navnet også antyder, har mange spændende psykiatriopgaver, hvor man kan bruge den erfaring, og man har oparbejdet igennem sit arbejdsliv. Man bliver udfordret, når man kommer ud til forskellige opgaver. Jeg har også oplevet at være i forskellige indsatser, hvor man over en længere periode er på en borger. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi det gør, at man ligesom har muligheden for at hjælpe et andet menneske videre. Som er det, jeg brænder for ved at være pædagog. Det er at være noget for andre mennesker og give dem nogle redskaber til at kunne komme videre. Indimellem kan der også være sådan nogle akutte opgaver, hvor man bliver sendt ud til en familie, som er i krise, hvor man kan gå ind og gøre en forskel med det samme. Andre gange så er det bosteder, man kommer ud til, hvor de måske har en opgave med en beboer, som de har svært ved at rumme, og har brug for noget ekstra faglige øjne på det. Derudover er der også almindelige vagter, hvor man kommer ind som en del af et personalehold. Det kan være bosteder, det kan være... På hospitalet har de nogle gange brug for, at man sidder fast vagt, hvis de har nogle patienter, der er i delir, eller som gerne vil op af sengen og hive deres slanger ud osv. Så er opgaven egentlig bare at ramme ind og være til stede. Jeg kan meget godt lide omskifteligheden i, at arbejdsopgaverne er forskellige. Der er også noget rart i at være et sted over en periode, hvor man kommer ind i ting, når man ikke hele tiden skal forholde sig til noget nyt, men der er ligesom mulighed for forskellige ting. Inden jeg begyndte at arbejde som vikar, har jeg været fastansat forskellige steder, primært inden for det psykosociale botilbud. Og desværre så er jeg rendt ind i nogle dårlige arbejdsmiljøer, og så tænkte jeg, nu prøver jeg det der vikarliv, og synes Psykiatri Plus var spændende, netop fordi min interesse ligger inden for psykiatrien. Så man oplever forskellige situationer, og hvis man oplever et arbejdsmiljø, man ikke synes, der var rart, så behøver man ikke komme tilbage igen. Så det er jo også meget rart. Jeg synes, mit samarbejde med Psykiatri Plus har forløbet rigtig fint. Jeg har som sagt været på forskellige indsatser. Hvis man har oplevet en udfordring det sted, man har været, så er de altid meget velvillige til at tage en samtale med en. Man skal altid bare ringe, hvis der også er et tvivlsspørgsmål, og jeg har altid følt mig godt taget imod, når jeg har haft kontaktet nogle af konsulenterne, der sidder herinde på hovedkontoret. Hvis du synes, at arbejdet med mennesker er spændende, og du synes, at menneskers problemstillinger og komplekse problemstillinger indimellem er spændende, så er Psykiatri Plus et rigtig godt vikarbureau at være i, fordi man får udfordret sin faglighed. De trækker på de kompetencer, man har oparbejdet igennem, når man har været fastansat. Jeg vil give mine anbefalinger til Psykiatri Plus. Jeg er glad for at være vikar.